Vi vil nu demonstrere, hvorledes ved hjælp af tretrinsreglen version 2 giver os mulighed for at vise, at f af x lige med x i tredje er differentiabel. Undervejs i beviset vil vi benytte en hjælpeformel, som lyder således: parentes start, a plus b, parentes slut i tredje er lig med a i tredje plus 3a i anden gange b plus 3ab i anden plus b i tredje. Godt. Og vi vil så starte med trin 1, som går ud på, at vi skal opskrive sekanthældningen. Den lyder således: f af x0 plus h minus f af x0 delt med h. Godt. Nu vil vi sætte vores funktion f af x lige med x i tredje ind i formlen. Det kommer så til at hedde således: parentes start, x0 plus h, parentes slut i tredje minus x0 i tredje delt med h. Nu til trin 2. Okay. Vi vil nu omskrive sekanthældningen. Nu bruger vi så vores hjælpesætning. Nu kommer den så til at hedde således: x0 i tredje plus 3x0 i anden gange h plus 3x0 gange h i anden plus h i tredje, parentes om det hele, minus x0 i tredje delt med h. Yes, nu vil vi så reducere udtrykket. Nu kommer, fordi der står x0 i tredje 2 gange, ryger de ud med hinanden. Nu kommer det så til at hedde således: 3x0 i anden gange h plus 3x0 gange h i anden plus h i tredje delt med h. Nu skal vi så reducere udtrykket. Eftersom der står h i nævneren, kan vi så forkorte i tælleren. Okay. Således at det første h går ud. Ja, andet h er der et h i anden er der et h der ryger, og h i tredje er der også et h der ryger. Nu kommer udtrykket så til at hedde således: 3x0 i anden plus 3x0 gange h plus h i anden. Nu til trin 3. Vi lader nu h nærme sig 0. Eller vi lader nu h gå mod 0. Så det udtryk, vi nåede frem til før, som hedder 3x0 i anden plus 3x0 gange h plus h i anden, kommer til at hedde 3x0 i anden plus 3x0 gange 0 plus 0 i anden. Og eftersom at noget gange 0 giver 0, og at 0 i anden giver 0, kommer udtrykket bare til at hedde 3x0 i anden
Derfor ved vi nu, at når h går mod 0, vil sekanthandlingen gå mod 3x0 i anden. Vi kan derfor konkludere, at der er en grænseværdi af f mærke af x0. Derfor vil funktionen f af x lig med x i tredje være differentiabel i x0, og differentialkvotienten vil derfor være f mærke af x0 lig med 3x0 i anden. Og det er hermed vist, at x i tredje er differentiabel.